Over 1000 elever, 100 lærere, 8 IT-vejledere og pædagoger, 28 professionsforskere, 13 skoleledere og 2 ledere fra kommuner har testet begrebet grænseoverskridende nordisk undervisning. Sammen har de eksperimenteret med læringsmetoder, der konstant blev udfordret af deltagernes input. Elever, lærere og forskere udviklede undervisningen løbende. 32 skoleklasser blev matchet på kryds og tværs af Danmark, Sverige og Norges grænser. Og samarbejdede i 3 år om at udvikle undervisning i matematik, modersmål, science, samfundsfag og historie. Eleverne fik stillet samme opgaver, men løste dem vidt forskelligt. Eleverne præsenterede og evaluerede hinandens opgaver på online platforme. GNU-projektet er en prototype på en eksperimenterende læringsproces, hvor metoden er lige så vigtig som resultatet. GNU etablerede nye digitale online mødesteder, og GNU opfordrede til stor mundtlig dialog, gruppearbejde og høj elevinddragelse og selvstændighed. GNU har brugt hverdagsteknologier frem for dyre tekniske systemer. Elever og lærere har fået en større forståelse for nabosprogene, norsk, svensk og dansk. GNU har styrket en fælles nordisk identitet. Lærernes bevidsthed om egne læringsmetoder er styrket, og de er inspireret til at tænke nyt om undervisning. GNU har medført ejerskab i undervisningen og høj motivation og deltagelse. Geografiske grænser er ophævet, og der er skabt virtuelle klasseværelser i skyen. Den nordiske merværdi blev identificeret, og der er opstået et nordisk fællesskab, hvor man har ændret kulturen omkring læring. Der er skabt nye grænseløse relationer og potentiale for ny grænseoverskridende nordisk undervisning.